På Rådhuset i Holeby, der nu skal rumme den nye børne- og ungeafdeling for Lolland Kommune, var der hektisk travlhed fra morgenstunden. Tirsdag morgen blev den store flyttedag for de mange kommunale medarbejdere, der nu må forlade de trygge rammer i deres tidligere kommuner. De skal nu være en del af den nye Lolland Kommune. Forvirringen og usikkerhed prægede de mange medarbejdere på deres første arbejdsdag under nye rammer. Det var et rådhus tømt for indbo, og hvor juledekorationen var eneste lyspunkt i det kaotiske møde med den nye hverdag. De mere fremsynede medarbejdere havde sikret sig, at de nu havde en stol at sidde på, når de kom frem. For medarbejderne var det nu et spørgsmål om at sikre sig en plads i det store kontorlandskab, men først skulle de lige drikke lidt kaffe. Hvad er det, der kommer til at ske her i det gamle rådhus i Holeby? Jamen her i Holeby, der kommer børn- og ungerådgivende ind sammen med psykologerne og med sundhedsplejerskerne og med sagsbehandlerne på børn- og ungeområdet. Når vi ser dagen i dag, så virker den meget kaotisk. Der er flyttekasser overalt. Folk går forstyrret rundt og ved ikke rigtig, hvor de skal være. Er det, hvad I har forberedt jer på? Ja, vi har forberedt os på, at det vil blive kaotisk de første par dage, og indtil alle bliver installeret og får deres stole og kasser og skal installere sig i de nye lokaler. Så ja. Hvor længe har I forberedt den her flytning? Ej, det har vi gjort lang tid jo. Jamen, hele kommunesammenlægningen, der har der været arbejdsgrupper de sidste i hvert fald halvanden år, kan man så sige. Ikke? Kommer der til at ske nogle ændringer, jeg tænker på den måde, I organiserer jer på? Altså inden for børn- og ungerådgivning, kan man sige, der har vi tænkt os at organisere sådan, at vi er ude på skolerne en gang om ugen, hvor forældre og børn kan komme i kontakt med os. Ikke? Vi skal samarbejde meget mere med psykologerne, med sundhedsplejerskerne og pædagogerne. Medarbejderne, efter de kommer her, ja, så hilser de på hinanden for første gang flere af dem. Jamen, jeg tror folk, de glæder sig til, at man får nogle større faglige enheder, ikke? At vi kan spare med hinanden meget mere fagligt. Altså, det er i hvert fald det, jeg glæder mig meget til. Her til sidst, hvor skal du selv til? Det ved jeg ikke lige nu. Jeg skal sidde inde her bagved, men kommunaldirektøren og borgmesteren her i Holeby flytter først den 31.12., så jeg sætter mig på en plads udenfor, tænker jeg. For borgmester Bjarne Larsen blev dagen ikke, som den plejer. Jamen, det var da selvfølgelig meget anderledes. Selvfølgelig har jeg været forberedt på det, for i går der var der jo kaos med, at alle vores egne medarbejdere, som jeg kalder dem, flyttede ud af huset. Og i dag, der møder der jo så 38 nye mennesker. Der er kun to af dem, vi har haft i huset, der fortsætter her i huset. Så det bliver da et helt andet hus i fremtiden. Men borgerne i Holeby skal vel lige vende sig til, at røghuset her nu ikke er et røghus som sådan længere? Ja, jeg tror, at der vil gå en periode før, at folk de opdager, at det her hus det ikke længere er et hus, man kan gå ned og gå ind i. Det vil være låst til daglig. Her vil ikke være åbent for borgerne. Det bliver et hus, hvor man kun kommer, hvis man er tilsagt til at skal komme til en samtale om et eller andet problem, man har på børn- og ungeområdet. Så det er ikke sådan et sted, man bare kommer ind og vil fortælle, at man har et problem. Det er et sted, hvor man har fået en hvad hedder, tilsendelse til, at man skal komme til en samtale om et eller andet. Jeg talte med medarbejdere, der nu flytter ind her, og lederen af stedet her går sådan set og venter på, at du skal flytte ud. Holeby Kommune eksisterer jo indtil 31.12., og derfor er borgmesterkontoret her også. Borgerne har jo stadigvæk mulighed for at komme her i huset. Jeg ved da godt, at det måske giver lidt problemer for de nye, der skal ind, at de ikke kan bruge eksempelvis mit kontor. Skal du nu i dag ud og hilse på de nye medarbejdere her i huset? Ja, men selvfølgelig skal jeg det. Jeg har også hilst på Charlotte Weistrup og sagt velkommen til. Men det er da sådan en lidt mærkelig fornemmelse, at nu er det noget helt andet.